Om 5 minutter, så kommer der en tale af Karina Graversen. Er Karina kommet? Du er det. Fantastisk. Er du klar til at gå på nu? Fantastisk. Så kommer du bare op. Og Karina Graversen har en tolk med, som I kan se. Karina kommer fra Translatørforeningens tolkeudvalg. Og temaet er, at alt for mange oplever inkompetent tolkning i det offentlige. Spændende tema. I hænger. Hej alle sammen og velkommen til. Det er godt at se jer. Det er lidt ærgerligt, at vi lige har en lille dyre her, men bliver hængende. Som I vil opleve lige om lidt, så vil nogle af mine kolleger fra Translatørforeningen gå rundt og dele nogle små kort ud, og jeg skal nok fortælle jer, hvad I skal bruge dem til lidt senere. Indtil da, der vil jeg egentlig bare bede om at finde jer godt til rette, og det har I de fleste af jer kommet nærmere, fordi nu skal jeg fortælle jer en historie. Jeg skal fortælle jer en historie, der handler om inkompetent tolkning. En somalisk familie er til standardundersøgelser, hvor det konstateres, at hele familien er HIV-positive. De får tilbudt behandling, men møder ikke op på sygehuset. Sygehuset kontakter så familien via en tolk. Det viser sig, at familien slet ikke har forstået budskabet, at den første tolk havde oversat HIV-positiv direkte til somali, så familien havde forstået, at den var rask. Hvad må det kostede samfundet, at tolken havde lavet den fejl? Forestil jer konsekvenserne. Tidsspild, ressourcespild. Lægen kunne behandle en anden patient, mens han sad og ventede på familien, der ikke dukkede op. En rapport fra 2013 fra Københavns Universitet anslår, at der på et helt år i Danmark udføres mellem 140.000 og 200.000 tolkninger i sundhedsvæsenet. Det er langt over 400 tolkninger om dagen. Hver dag. Hele året rundt. Det koster samfundet millioner. Og blot som et eksempel, så kan jeg fortælle, at Region Midtjylland de bruger ca. 25 millioner kroner om året på tolkning af tvivlsom karakter. Det er 1 ud af 5 regioner. Rigshospitalet alene, de bruger et sted mellem 2 og 3 millioner kroner om året. Det er rigtig mange penge, vi som skatteborgere betaler for en service, en ydelse, nemlig tolkning, uden garanti for kvalitet. Uden at sikre, at vi får kvalitet. Uden at vide, hvad vi betaler for. Hvordan kan vi sætte en stopper for, at det offentlige skal betale for inkompetent tolkning, der oven i købet sætter patientsikkerheden på spil? Der findes strengt taget ingen branche i Danmark, hvor der ikke eksisterer krav til kompetence og certificering. Krav, der sikrer, at det er fagfolk, der udfører deres arbejde. Folk i fødevaresektoren, de må ikke engang smøre en sandwich, uden de har været på et hygiejnekursus. Selv cirkustelte er omfattet af en certificeringsordning. For os borgere, der er det jo en selvfølge, at skolelæreren har en uddannelse, at elektrikeren, der kommer i vores hjem, er autoriseret. Det er en selvfølge, at den lokale takeaway-ejer, at han har bestået næringsprøven. Denne selvfølgelige tilgang til kvalitet og kompetence, den gælder mærkeligt nok ikke tolke. Tolkning er stort set det eneste erhverv i Danmark uden en certificeringsordning. Myndighederne stiller ingen formelle krav til tolkens kompetencer. Det ser vi som et paradoks, i værste fald utrygt, i betragtning af, hvor afgørende tolkens arbejde er. I skal tænke på, at tolken er jo med alle steder. Inde hos lægen, hos jordemoderen, på operationsstuen. Ja, alle steder, hvor patienten er i kontakt med det offentlige. Så længe der ikke er et lovfæstet krav om at anvende kompetente tolke, vil patientsikkerheden være i fare. Effektivitet, kvalitet og tryghed. Det er nøgleord i det danske samfund. Det er værdier, vi alle sammen værdsætter. I sundhedssektoren bliver disse samfundsværdier udfordret, når en læge har brug for at tale med en patient, der ikke taler dansk, i en behandling eller en konsultation. At tolke for læger og sundhedspersonale, det kræver så at sige, at tolken taler samme sprog som lægen. Det vil sige, har viden om fagudtryk, har viden om anatomi og sundhedsmæssige forhold. Det fordrer, at tolken mestrer 2 fremmedsprog på et meget højt niveau. Det dur ikke, at lægen skal til at forklare udtryk som vævsprøve, eller nyresvigt eller hjemmehjælp. Men det er lægen ofte nødt til, for der er ingen krav til, at tolken skal vide noget om det, han tolker om.
Så hverken læge eller patient kan være sikker på, at tolken kan formidle den livsvigtige information og kommunikation mellem patient og sundhedspersonale, for der er ingen krav til tolkene. 90% cirka af de tolke, som tolkebureauerne de bruger, og som tolker på hospitaler og klinikker, de har ikke en eksamen i tolkning. De er ikke certificeret. De har ingen dokumenterede kompetencer. Det svarer lidt til, at din vandhane går i stykker, så ringer du til et VVS-firma, og de sender en gør det selv med. Translatørforeningen ønsker at indføre en certificeringsordning af tolke, og vi arbejder for at højne kvaliteten af tolkning i det offentlige. Sundhedsstyrelsen, Domstolsstyrelsen, KL og andre har udarbejdet rapporter, der viser, at danske institutioner er utilfredse med den tolkning, der bliver leveret. Sundhedssektoren har i årevis efterspurgt fagligt kompetente tolke og udtalt, at der er et behov for kvalitetssikring og uddannelse. Og det gælder faktisk også både i kommunal regi, på Justitsministeriets område, ja alle områder inden for den offentlige sektor, hvor der hver dag bruges hundredvis af tolke. Mangelfuld eller fejlagtig tolkning har også samfundsøkonomiske konsekvenser. Når en tolk ikke kan sit håndværk og bliver hyret til at tolke på et hospital, kan det medføre længere konsultationstid, længere behandlingstid, fejldiagnoser, forkert medicinering osv. Det koster samfundet mange penge, og vi spiller hasard med patientsikkerheden og de offentlige midler. Og det er rigtig ærgerligt, når vi ved, at Danmark relativt nemt kunne få et kompetent tolkekorps. Vi skal nemlig ikke kigge længere end lidt her nordpå, hvor Sverige ligger, eller lidt længere nordpå, hvor Norge ligger. I vores 2 nabolande, der har man for år tilbage anerkendt, at man har behov for kompetente tolke, og man har ønsket at sikre, at samfundet til enhver tid har det antal tolke, der skal bruges. Der er gode løsninger. I Norge der har man uddannet tolke i ca. 66 sprog, i Sverige i 40. Ved I, hvor mange tolke, der bliver uddannet, hvor mange tolkesprog vi har i Danmark? 4. Paradoksalt nok er det på de sprog, hvor der virkelig efterspørges tolke. Der er ikke nogen hverken certificering. Og det gælder de store sprog som arabisk, tyrkisk, farsi, urdu osv. Det er nemlig vigtigt at forstå, at bare fordi man kan tale 2 sprog i et eller andet omfang, så er man ikke født tolk. Det svarer til, at man siger, jeg har 10 fingre, og jeg er så pianist. Tolkning er en hård kompetence, et fag, der skal læres fuldstændig ligesom vi skal lære andre fag og professioner. Frisører, jurister, revisorer, VVS'er, maskinarbejdere. Det er fag. Ansvaret for at sikre kompetent tolkning, den ligger hos politikerne. Danmark har brug for en lovgivning, der sikrer, at tolke er uddannet og certificeret. Politikerne har ansvaret for at sikre, at det danske samfund har et kompetent uddannet tolkekorps. Vi kan simpelthen ikke være andet bekendt. Jeg ved ikke, hvordan I har det, men nogle gange synes vi, det kan være lidt svært at råbe politikerne op. Så hvis I efter 10 minutter her i mit selskab også synes, at det er lidt underligt, lidt mærkværdigt, at hvem som helst, der hævder at kunne tale et fremmedsprog, uden at dokumentere hverken kendskab til fremmedsprog eller til tolkning, kan få job som tolk og blive hyret til at gå ind og tolke for speciallæger, for eksempel i forbindelse med en operation. Hvis I også mener, at det vil være en selvfølge, at vores tolke er certificeret, så vil vi gerne bede jer hjælpe os. De kort, I fik i starten af indlægget her, som er blevet runddelt, dem vil vi bede jer om at gå rundt, når nu I går videre her på pladsen, og lægge i partiteltene, der står her på Cirkuspladsen. Eller endnu bedre, når I møder en folkevalgt politiker, så bare giv ham det i hånden og smil. Nu vil jeg stoppe min tale, og jeg skal lige give mulighed for at stille nogle spørgsmål, hvis det er det, der er behov for. Og hvis der er nogen af jer, der er kommet i tanke om en episode, hvor I har oplevet inkompetent tolkning, der har forlænget sagsbehandlingstiden eller forkert behandling, så står vi klar til at høre jeres historie. Tusind tak for jeres opmærksomhed. Tak til Karina. Er der nogle spørgsmål og kommentarer til det? Så har jeg en mikrofon klar. Der er et enkelt spørgsmål her. Jeg er spændt på at høre, hvad Socialrådgiverforeningen og SOSU-fagforeningen og Danmarks Dansk Lægeforening siger til skandaløse forhold. Jeg frygter lidt
Det er vi også spændt på at høre. Vi har i flere år arbejdet netop for at kontakte de forskellige interesseorganisationer, og vi opdager også og oplever, at de har faktisk mange dårlige oplevelser med det. Men vi er bare nødt til at være flere, der står sammen og kommer med det samme budskab til politikerne. Det er også det, der er budskabet i dag. Og hvis de forskellige foreninger, du nævner, som er meget relevante, fordi netop der meget tolkning den foregår, hvis vi kan mobilisere dem til også at komme med et opråb til politikerne og sige, at vi ikke finder sig i at sende os uddannede tolke. Først der kan vi håbe på, at der bliver gjort noget til sagen. Tak. Er der flere kommentarer til det? Ellers synes jeg, at vi skal give Karina og hendes tolk en stor hånd. Som selvfølgelig er uddannet tegnsprogstolk. Og det kunne man sagtens se.